Nu skal Fnuggi lige spille noget Killing Floor. Og det er som regel nogle spiltyper, som jeg bestemt ikke er god til. Så jeg synes lige, vi skulle bare springe lige ud i det. Så vi kører lige det solo her engang. Objective mode eller Killing Floor. The premise is simple. You and hopefully your team have been flown into clearing. Vi tager sgu den. Vi tager sgu den. Ja, den tror sgu, den vil blive rimelig foundry. Hvad fanden er det? Åh, det ser da også ret hillebilly herre. Åh, nej. Skal vi ikke lige så godt bare prøve at tage den? Og vi tager selvfølgelig som beginner og short game. Yes, det gør vi da bare lige, og vi trykker sgu bare play her engang. Trykker play, og så skal vi se, hvad der så lige kommer til at ske her engang. While you can use medical syringe to heal your own wounds, it is far more efficient when using on a teammate. Så har vi den her skide loading skærm her engang. Yes, og vi skal så lige have set her en gang. Jamen, vi... Ja, det er så det, der er mest irriterende, hvis, når man spiller på Steam. Vi trykker sgu bare ready. Yes. Sådan der. Det ser da ikke så farligt ud, det her. Det gør det faktisk ikke. Jeg skal den her vej her. Okay. Sådan der, yes. Sådan der! Så nu, jeg reloader jo, kan du nok se. Nej, du skal da bare dø dig. Sådan der, yes. Hvor jeg bare god. Det kører lige i snowboarden der, sådan der. Sådan der, yes. Lad mig da gå, mand! Du skal ikke stikke af. Jeg er survived. Så skal jeg bare den her vej. Kan man ikke løbe i det her spil her engang? Jeg skal heldigvis kun omkring 40 meter nu. Det var da rimelig spuhug i det her. Og jeg har masser af penge til at købe våben, og så koster det vel garantrisen en hel bundgård, vel? Lad os se, tryk E for træet. Vi skal have fyldt ammoen her engang, og hvorfor kan vi ikke købe noget, der... Nej, jeg gider vi slet ikke have. Hvorfor kan vi ikke købe noget af det gode våben endnu? Nå, men jeg har da i hvert fald fyldt min våben op, så... Det må da være ganske fint. Ja, hvad skal jeg bruge knifen til? Sådan der. Og så skal vi jo bare til... hvad er det så for en vej, vi skal her? Nej, men så tror jeg sgu bare, jeg venter. Kan man overhovedet købe health? Nej, kan man ikke. Jo, healthen skal jeg sgu da lige have. Hvorfor har jeg ikke health? Hvad har jeg også? Den virker jo ikke, vel? Hvad så er det for noget? Nej. Skal vi se, sådan der. Next wave incoming. Ja, hvor er han? They're coming. I'm gone. Nå, jeg har også en flashlygte på. Oh, watch that bloody great knife. Hvor er de? Kill her before she opens her gob. Ja, slap da lige af, mand! Hvor fanden kom det der fra? Så stop dog, I er... Jeg er sgu da allerede færdig! Nå, men det var da meget, meget, meget funny, det der. Ved du hvad, vi prøver bare lige at tage en gang til. Select perk, ved du hvad, vi tager sgu bare en kommando her engang, han må da helt sikkert være god. Vi trykker right i. Starter også med en gun. Der er ammo.
Sådan der. Next wave. Ja, så spørgsmål så bare lige, hvor de kommer fra, kan de... det er, jeg synes altid, det er rimelig spooky, når der er... I skal sgu da ikke bare være ligeglade med mig! Seriøst, man! Splat, man! Lad mig nu bevæge mig, man! Jeg kan jo ikke se en skid! Sådan der! Hvor skal jeg hen? Ja... Det var da virkelig nerve-wracking, det her. Og jeg har stort set ikke noget liv. Så, det bliver også bare mere og mere spooky, det her. Hvorfor kunne jeg ikke bare åbne dørene selv, eller man bare kunne sparke døren ind, eller sådan noget? Jeg skulle bare gå ind. Skal vi se her. Hvad har du til mig i dag? Skal jeg i hvert fald have fyldt op i hvert fald. Den der, den skal vi da i hvert fald have. Den ved jeg i hvert fald, jeg har penge til. Hvordan køber jeg den? Jeg har 800, den koster 300, men hvorfor kan jeg ikke købe den? Hvorfor kan jeg ikke... Jamen ved du hvad, så gør jeg sgu simpelthen bare lige det. Hvorfor kan jeg så ikke sælge det våben? Hvorfor... purchase weapon. Sådan det er. Autofill. Sådan det er. Så. Sådan det er. Now we talking. Så har vi sgu lige nu... Jeg dø dog. Den der. Jeg har bare ikke en skid energi. Hvor forsvandt du hen, mand? For satan, de her spooky spids her, man! Nå! Så døde jeg sgu godt nok igen! De er eddermame, der er vilde dem her, man! Altså, jeg er bestemt ikke særlig god til det, men... det var da i hvert fald en fornøjelse at lave den her video. Og så er det jo så kun tilbage håb på, at du kunne lide, hvad du så. Og så vil jeg sige på gensyn til næste gang, jeg uploader en video. Hej!